Forsøget vinfremstilling havde til formål at fremstille vin med en alkoholprocent. Og du kan ikke få så mange af stofferne udleveret, for dem har vi brugt, mens vi lavede vinen. Men du vil i hvert fald få en bøtte, som vi lavede gæringen i, og de ting, du ser her. Og det er jo blandt andet en øslervægt, som bliver brugt i sådan et måleglas her, til at give et bud på, hvad er sukkerindholdet i den opløsning, vi har i glasset her. Så sukkerindholdet i vinen skulle gerne falde efterhånden, så mere og mere sukkeren bliver gæret og bliver til etanol og CO2. Så skulle der sådan et gærrør i spanden, og der kunne man putte en lille smule BTB i gærrøret. Så det skulle gerne, BTB skulle gerne skifte farve fra blå til gul efterhånden, som der kommer mere og mere CO2 ud gennem gærrøret her. CO2 danner kulsyre, hvad er en syre. Det er vigtigt, at spanden er lukket godt og grundigt til, når gæringen skal foregå, fordi gæring er en anaerob proces, altså den skal foregå uden ilt. Hvis der kommer ilt til fra luften, så vil gæren lave respiration, som danner CO2 og vand, og ikke noget etanol. Biologidelen af forsøget kaldte vi alkohol og kroppen, og der kunne det være naturligt at snakke om, hvordan alkohol, altså etanol, påvirker kroppen. Så det handler om nervesystemet, hvordan er en nervecelle opbygget, og hvordan fungerer den. Der er noget, der hedder transmitterstoffer, og hvordan påvirker alkohol de her nerveceller. Så det er du velkommen til at snakke om. En anden mulighed er at snakke om de spørgsmål, der er tilknyttet forsøget. Blandt andet nedbrydningen af etanol, altså alkohol, i kroppen. Ja, der er forskellige enzymer, der undervejs hjælper den her nedbrydning. Efterhånden som etanol gradvist bliver nedbrudt og forbrændt fuldstændig til CO2 og vand. Og i alle de her forskellige trin er det relevant at kunne afstemme reaktionsskemaerne, altså forklare, hvorfor der skal stå de her koefficienter foran formlerne. Du kan læse nærmere i din biologibog, side 147, om enzymer, hvordan er de opbygget, og hvordan virker de. Og baggrunden for, hvilke enzymer vi har, ja, det er vores DNA, så det står umiddelbart i afsnittet efter, om DNA og gener. Næste skridt kunne være at fortælle om, hvordan fungerer de her gener så. Så der har vi arbejdet med et lille eksempel på et gen. Og du har så skulle opskrive den modsatte, den komplementære RNA-sekvens eller rækkefølge, og så de aminosyre, som skal sættes sammen alt efter, hvad den er. Og der brugte vi det her skema, hvis der for eksempel i RNA'et starter med et AUG, som kunne være det, der stod her ved de tre første positioner, ja, så vil den tilsvarende aminosyre være methionin. Og sådan fortsætter man hele tiden tre af de her nukleotider ad gangen. Til sidst så har du et enzym, som i det her eksempel er aldehyd dehydrogenase, og det er det samme enzym, som bliver brugt i andet trin af den her nedbrydning af etanol. Det hører også med til historien, at stoffet her, etanal, det er giftigt for kroppen, og man får meget slem hovedpine af det. Så skulle enzymet ikke virke særlig godt, det her aldehyd dehydrogenase enzym, hvis det ikke virker så godt,
ja, så vil der faktisk blive ophobet den her etanal i kroppen, og det vil sige, at man får det meget dårligt, hvis det her enzym ikke virker ordentligt. Og det kan der være nogle genetiske årsager til, altså man kan have gener, som gør, at enzymet ikke fungerer så godt. Man kan også indtage antabus, så vil antabussen blokere enzymet, og dermed vil etanalen ophobe sig, og man vil få det meget skidt. Så familien her i stamtræet bærer altså på et gen, som gør, at enzymet virker mindre godt. Og det er det her lille F, som man siger er en recessiv allel. Recessiv, fordi det dårlige enzym kommer først frem, hvis man har to små F'er. Altså er homozygot med hensyn til lille F. Men de to forældre i det her, den her familie, de har både et stort F, som altså giver et godt og funktionelt enzym, et enzym, der virker. Og så bærer de også på et lille F, som er det, der kan give det dårlige enzym. Og når nu de skal have afkom, så kan man lave sådan et krydsningsskema, hvor vi har for eksempel moren her for oven og faren herude i siden. Og så har vi børnene inde i midten, som alt det gule. Det er meget gule her. Og pige 1, det er hende her. Ja, hun har altså været uheldig at få de gener, den genotype, som indeholder de to små F'er, de to recessive alleller. Og det gør, at hun laver den udgave af enzymet, som ikke virker særlig godt, og dermed har hun svært ved at tåle alkohol. Drengen derimod, ja, han vil sandsynligvis få en af de andre. Han vil sandsynligvis få stort F, lille F, eller stort F, stort F. Det er der i hvert fald 3 ud af 4 muligheder for. Så det er altså 75% chance for, at han får en af de her genotyper. Og der er kun 25% chance for, eller risiko for, at han får den samme uheldige genotype med de to recessive alleller. Så snart man bare har en dominant allel, så er man rask. En sidste og oplagt mulighed er selvfølgelig også at fortælle om gæring af glukose, og hvordan der også kan ske respiration, hvis der skulle komme ilt til stede under gæringen. Held og lykke!